vin. Ja, og nu er vi allerede klar med det næste, og vi har fået Michael i studiet. Han har været ude og optage med vores reportagehold. Michael, hvad er det egentlig, du har med på det bånd her? Ja, det er et indslag fra udefra kantinen og fra hullen. Fra hullen om hvad? Ja, om folk. Hvad, er folk som generelt pinlige derude nu, eller er de ikke noget så vidt? Folk er lidt pinlige nu, men er ikke så vidt, at det er meget pinligt. Skal vi så ikke se det? Okay. Og skal det være, før du drikker for meget min vin, kan du så ikke lige smutte ud og sætte den der på? Okay. Godt, Michael. Ja, skrub lige ud og sætte det der bånd på, Michael, og lad være med at kigge på dig selv i monitoren. Og imens han putter den der på, så kan vi jo lige skåle på jer og lidt mere lall. Ja, ja. Skål. Er det ikke Torben, du hedder? Nej, det er rigtig værd. Velkommen. Jens. Du hedder Jens. Ja. Hvordan er du kommet ind her? Ja, Fynbo, du ved, så rejste jeg herover, og så tog jeg op. Jeg så, du havde problemer med at komme ind. Hvad skyldes det? Det skyldes tjekket, du. Altså, de vil sgu ikke tage med ud mine checks. Vil ikke Jamen, det kan jeg godt forstå. Har du tænkt dig at drikke mange bajer i aften? Ja, selvfølgelig, og det var derfor, at jeg ville have udskrevet en stor check, så jeg kunne få en masse bajer. Jeg håber, du får en rigtig god aften. Ja, tak. Hvor du? Hej. Ja, Torgild, er du ikke kommet her på skolen i aften for at komme til fest? Jo, jeg synes, det er sådan nogle pæne solbriller, du har. Ja. Ja, dem kan du godt få en anden dag, men ikke nu. Nå. Hvor længe har du tænkt dig at blive i aften? Hvad er klokken nu? 3:09, jeg har tænkt mig lige til klokken 3:04. Nå, jeg troede, din sengetid var langt tidligere. Overhovedet ikke. Hvorfor det? Hvor længe har du gået på skolen? I 3,5 år. 3,5 år? Ja. Hvor det så ikke er på tide at slutte? Hvad mener du? Jeg tænker på, sådan en fest her som i aften, den er jo altid at slutte på, for eksempel. Alle de gode indtryk. Det er jeg meget med på. Du. Det er du meget med på? Ja. Jeg ønsker dig rigtig god aften. Ja, tak skal du have. Og, hvad hedder du? Jeg hedder Peter. Og hvordan er du slået ved ind her? Jeg har betalt. Du har betalt? Ja. Glæder du dig til i aften? Ja, enormt. Glæder du dig til showet? Mest af alt. Dejligt at høre. Ja. Jeg håber, du får en god fornøjelse og en god aften. Jo, tak. Tak for det. Dårlig fil. Dan. Hvordan er du sluppet ind her i aften? Jeg har snydt mig ind. Ja, nogle dame, hun kender mig ikke, ja, men alligevel kom jeg ind. Hvilke forventninger har du til i aften? Masser af øl? Nej, masser af kvinder selvfølgelig. Ja, og så måske nok. Lige enkelt Mads også, hvis han er her, ja. Og Adrian. Ja, det er fint. Jeg håber, du får en rigtig god aften. Ja, det gør og jeg du også. Ikke laver nogen ulykker. Jo, kun skandaler. Hvor mange har du lavet ind til jer? Ja, det er altså ikke her på stående fod, står og sige her. Okay. Men altså, jeg har ikke tid. Jeg skal ind og se show. Ja, kan vi komme ind? Tak. Langsomt henover. Pernille, du har siddet og solgt billetter her i aften. Er der kommet mange mennesker? Jeg er først lige kommet til, så det ved jeg ikke, men det lader til, at der er mange. Skal du sidde her længe? En time. Og synes du, der er godt at være her på skolen? Lige nu? Ja, det er lidt ensomt, men altså okay. Ja. Men jeg kan se, at du har et godt humør. Og. Godt. Jeg håber, du får en rigtig god aften. Jo, tak. Og hvem har vi her? Ja. Og du er også kommet ind her. Hvordan er du sluppet ind? Ja, det kan jeg godt forstå, vil, du siger sådan. Ja, men helst ikke komme ind på. Hvor længe har du tænkt dig at blive i aften? Ja, med alt taget. Så længe jeg nu kan snyde mig indenfor. Ja, jeg tænkte nok. Du er den type der. Men jeg håber, du får en rigtig god aften. Jo, tak. Ja, ikke? Gør nu ikke noget, jeg ikke vil gøre. Måde. Det er godt. Ja. Hej du. Tak. Med Niels Christian Jeppesen. Ja. Som er vagtmand her i aften. Ja. Ja. Og du er en populær person i aften. Også i aften. Også i aften, du er ret vigtig. Du er den, der render rundt med alle nøglerne? Ja, ja. Det er rigtigt. Hvor længe skal du gå rundt her i aften? Ja, til I er færdige. Til vi er færdige? Ja. Ja, det er jo omkring et vildt begreb. Omkring klokken et. Omkring klokken et? Ja. Ja, det er jo tidligt, men vi må jo forsøge at holde gejsten og fortsætte med byen. Ja, der er også en dag i morgen, ikke? Er der det? Ja, vi kan sove, når vi bliver gamle. For jer, ikke? Jo, det er helt sikkert. Jo, ja. Det er rigtigt. Har du, hvor længe har du været på skolen her? Jeg har været her 4-5 år. 4-5 år? Ja, ja. Ja. Hvad lavede du før? Før der var jeg værkfører på de forenede jyske farverier og trikotagefabrikker, indtil de lukkede. Og da de lukkede, så rejste jeg til Sverige. Der arbejdede jeg i 4 år. Ja. Så kom jeg hjem, og så kom jeg herop. Godt. Skal du ud og danse i aften også? Nej, det tror jeg ikke. Det er ikke lige netop noget, der passer til mine enzymer. Du kunne ikke lade dig friste, måske? Nej. Ja. Husk på, jeg er fra Levomatisen-tiden. Ja, det er da ikke så lang tid siden. Jo, han har været død i mange år. Nå, men jeg håber i hvert fald, at du må få en hyggelig aften. Ja, ja tak. Tak godt. Skal du have. Og vi har fundet her Karin. Og, Karin, undskyld, og I er netop kommet til. Hvorfor er I først kommet nu? Der er så meget andet, det trækker. For søren. Jamen, synes I ikke, at det er lidt sent? Det startede allerede klokken 8. Det er for tidligt faktisk, tror jeg. Vi skulle egentlig godt være der kommet klokken 10, og det der tv-show, det var overstået, tror jeg. TV-show? Jamen det er jo, hvad, har I ikke tænkt jer at se det? Nej. Nå, der sidder tusindvis af mennesker. Nej, hold nu op. Du ved godt, jeg sagde til dig, at jeg ikke skulle se det. Ja. Jamen jeg håber virkelig, I må få en god aften, trods det, at I ikke har set starten på vores show. Ja, okay. Du kan jo altid håbe, ikke? Ja.
Tak for det. Ja, det var så lidt. Og, vi siger tak for i aften, eller slud og vrøvl. Vi siger tak for denne gang og tilbage til studiet, hvor vi skal se, hvordan folk har opført sig. Et vældig flot indslag fra festen. Vi undskylder lidt, at folk er lignet zombier. Det er mest lysets skyld. Jeg tror ikke så meget, at det er dem selv. Og det var det sidste indslag i den første del af vores gallashow. Vi kommer igen klokken cirka 11, tror jeg det er, når Ballas er slut med den næste halve times ustrukturerede underholdning. Ballas begynder at spille i kantinen om lidt, og når de er færdige med første sæt, lægger vi ud med flere reportager fra festen. Det var klokken 10:30, har jeg netop nu fået at vide i den der. Men udover at se jer selv i næste sæt, kan I se en konkurrence om, hvem som er de bedste journalister af det første eller andet semester. Men før vi slutter, har vi lige nogle efterlysninger. Ja, det drejer sig om en besked til ejeren af en marineblå damecykel af mærket Makahati med stelnummeret 78-19435-Y. Cyklen er ulovligt parkeret. Og vi har Berit Tranholm siddende i producerrummet. Hun er opløst og gråd, hun kan ikke finde en fyr, og hun har bedt at springe efterlysningen videre. Det var alt for denne gang på gensyn klokken 10:30.